Hej, velkommen til Videnscenterets instruktionsfilm. I dag skal vi tage et kig nærmere på exoskelettet her fra MADE. Et exoskelet er noget, der bliver brugt øh, ret meget i byggebranchen og hos for deres øh, arbejdsmiljø og at undgå øh, arbejdsskader ved, ved de tunge løft, de har og i positioner, hvor skulderen ikke er så stærk. Øhm, så det er noget, der hjælper jer ja, med de tungere løft, det vil sige, at hvis man skulle se det i sundhedsperspektiv, i sundhedsplejen, kunne det være et drop i dropstativer, det kunne være forflytninger. Der er ikke noget elektrisk ved det her, så det er rent mekanisk, når man putter det på, men det støtter simpelthen de løfter er via nogle ting. Selve exoskelettet, når man putter det på, så kan man styre belastningerne heroppe med en ubargonøgle, og så er der en masse møt man skal skrue på. Når man skal den på, så er den ret fin, fordi de har har meget pædagogisk sat nummer på, hvad man skal gøre først og sidst, så man skal følge den rækkefølge. Så jeg kan prøve at tage det på, så kan vi se, hvordan det går. Så det første er jo at tage den rundt om her, at der står så fint, hvad det er, jeg skal gøre i hvilke rækkefølger. Og mens jeg prøver at stramme den, fordi det er jo vigtigt, at den sidder stram, når den, er, skal tænde, tage på her, Så, kan I jo også overveje, om, der er nogle steder, I tænkte, det kunne være rart med, med lidt ekstra støtte i forhold til arbejdsmødet Det kan jo være i forflytninger. Og det kunne også være, øh, som jeg sagde, dropstativer og sådan noget. Der. Men er der nogle steder? Jeg koncentrerer mig lige. Sådan. Så fik jeg den på. Og den er egentlig følt min arme sådan forholdsvis vægtløs. Øh, det er som, hvis man har prøvet vores iFloat, den mekaniske armeslynge, så føles det lidt ligesom at have den på, men det gør bare, at der er støtte til, når jeg skal have ting højt op, hvor mine skuldre er meget isoleret. Så netop den her arbejder mere med arbejdsmiljøet for overkroppen. Der er jo ikke noget, der sidder på til underkroppen. Så det er det, der er ved det her type exoskelet, som det er lavet nu. Men, men som sagt, I skal jo prøve at overveje, kunne jeg se jer selv prøve at tage sådan et på her? når I er på arbejde, hvis I skulle ind og have en tung forflytning, det kunne være med en beatrix -borger. eller egentlig bare se jer selv i pleje med sådan et exoskelet på, så kan I jo overveje det.